Meget nemmere. Her kan man se vores udstyr, Eldon-kortet, lanchetten, blodlanchetten, og så her propper vi vanddråber på vores Eldon-kort. Og så, ja, det gør vi på alle 4, for det er der, vi skal lægge blodet. Her svinger vi lige armen for at få blod ud til fingeren. Det er godt lige, og så kommer der mere blod ud. Lige at få noget gang i blodomløbet. Først renser man lige fingeren, og det gør vi med den her vådserviet, lige på lillefingeren, inden der skal stikkes. Og det skal så være tørt, inden der stikkes. Så stikker vi på siden af lillefingeren med blodlanchetten. Og så tager vi blodet med 4 rørpinde. Og så en rørpind til hvert felt. Til hver af de der runde cirkler der. Og så røres det ud med vandet. Blodet mixes med vandet og bliver smidt i den gule spand. Og det gentages ved alle 4 felter med 4 forskellige rørepinde. She didn't have this class. Yeah, when it's biology with that old name, she didn't have. I don't know why. Yeah, she's like. I have to learn names. I speak more Danish with you, with everyone. Så her kan man se kortet, hvor der er blevet smurt blod ud. Det skal så fordeles ud, så det fylder hele cirklen. Der var ikke så meget blod på den ene, så det gør vi lige lidt mere her. Og så fordi der kommer så meget blod af fingeren, så der må lige noget vand på. Så det ikke bliver ved med at ryge ud. Så alt udstyret skal jo så selvfølgelig smides ned i den gule spand. Så her begynder vi så at kunne se resultatet. Her kan man se resultatet. Og det viser faktisk, her kan man så se hvad noget med at agglutere, og her kan man se de forskellige ting. Og det er måske ikke så tydeligt.